Hej alle sammen. I dag skal jeg lave en lille sådan sniksnak, hvor jeg lige skal spørge jer om nogle ting, og jeg fortæller lidt om min ferie, og sådan lidt forskelligt. Hvis vi bare starter om, hvor det er, jeg skal hen. Jeg skal til Kroatien. Det bliver rigtig, rigtig fedt, og jeg glæder mig helt vildt meget. Og der vil jeg bare lige spørge jer i forbindelse. Jeg gerne vil have en follow me around, og hvis I gerne vil have, så lige skriv det dernede. Og det andet, jeg vil spørge jer om, det er, hvad for nogle videoer, I godt kunne tænke jer, at jeg skulle lave. Og hvis I har nogle idéer til en anden video, så må I også meget gerne skrive det ned i kommentaren. Ja, det er sådan til jer. Det er, hvad det er, hedder på Instagram, og det kommer lige dernede. Og hvad det er, hedder på vejen. Det kommer også dernede. Ja, det var i hvert fald bare lige sådan de 3 beskeder, tror jeg, som jeg lige havde til jer derude. Så håber, I har en rigtig, rigtig god, dag, uge, alt det der. Og hvad er de hygger jer i sommerferien? Det aller sidste, jeg skal sige, det er også den sidste ting. Det er, at når jeg får 100 abonnenter, 100 abonnenter, så laver jeg en giveaway, og ja, det er egentlig bare det, så abonner. Det vil være rigtig godt, hvis I gerne vil have en giveaway. Men i hvert fald, så var det bare lige de 4 beskeder, jeg lige skulle sige til jer. Men jeg håber, I har en rigtig, rigtig god dag, uge. Vi ses i min næste video. Hej hej.